det er jo rigtigt nok, men det kan man så sige er en af demokratiets svøber på den måde, at det naturlige udkomme af et demokrati, det er jo, at de fattigste 51% i befolkningen, de stemmer sig til de rigeste 49% indkomst og formue. Og det gør man jo ved at lave sociale overførsler, og det gør man ved at lave høje skatter. Så på den måde, så har ligevægten været det at spille, at man skulle have højere og højere skatter og højere og højere sociale overførsler. Jeg tror i virkeligheden, at mange af de mennesker, jeg tror meget fast på, at mange af de mennesker, som har stemt sig til de her sociale overførsler, de i det lange løb lider under det, fordi de vil have en højere levestandard i et samfund, som ikke har lige så høje skatter og lige så høje sociale overførsler. Men det er jo et naturligt udkomme, og det er jo også derfor, vi ser nu, at det bliver vanskeligere og vanskeligere at reformere den her stat, fordi der er så mange mennesker, der er afhængige af offentlige kasser, hvad enten de er ansat i staten, eller om de bare lever af offentlige overførselsindkomster. Jeg tror da på det, at mennesker kan se bort fra deres egoistiske tilbøjeligheder, fordi de bare gerne vil bevare deres offentlige løn eller overførselsindkomst, og så rent faktisk, at de vil bidrage også til, at vi kommer lidt videre i det her samfund. Det er jo meget interessant, fordi hvis man følger den der ultraliberale tankegang, kommer jeg til at tænke på Thatcher, der sagde, there is no such thing as a society, altså der er ikke noget samfund. Men alligevel så taler du jo også om, at man jo alligevel skal have noget respekt over for fællesskabet. Altså det er jo ikke kun individet selv, der skal forfølge sine egne interesser, altså individet skal også anerkende, at der er altså nogle ting, som er i fællesskabets interesse. Jamen altså, jeg vil da gerne indrømme, at jeg er lidt delt på det område, fordi filosofisk set, så er jeg imod staten. Jeg synes, det er en krænkelse af individet, og det synes jeg er uacceptabelt. Men alligevel, som du sagde, du er lidt delt i det her spørgsmål. Kan man bare blindt forfølge sine egne mål, eller skal man også tage hensyn til fællesskabet? Jeg synes, at man har... Jamen, det ideelt set selvfølgelig skal man da hjælpe sit lokalsamfund og de mennesker, der ikke kan klare sig selv. Det skal man. Det synes jeg også. Det vil jeg også selv gøre. Hvis ikke jeg betaler skat, så vil jeg da betale til private velgørenhedsorganisationer. Lige så vel som langt den største del af danskerne vil gøre det. Man kan sige, at der er jo ikke nogen god grund til, at de fleste danskere de stemmer på partier, som gerne vil hjælpe de fattige og de svage osv. Hvis de stemmer af egen fri vilje på de her partier, hvorfor skulle de så ikke også af egen fri vilje give penge til den slags mennesker, hvis de blev stillet over for det valg? Så samtidig så har du en stor tro på mennesket om, at i sidste ende, så vil vi hinanden det godt. Altså, så ønsker vi det bedste for hinanden. Vi vil gerne yde noget frivilligt arbejde. Det ligger ligesom latent i os. Jamen, det tror jeg, det gør. I de fleste steder, hvis bare folk får lov til at passe sig selv, så lever de også i mindelighed, så skal det nok gå. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Så man kan ikke have et superliberalistisk samfund, hvis ikke man også er moralsk? Nej, det tror jeg ikke, man kan. Altså, der er jo noget, der skal binde tingene sammen. Det er jo sådan lidt moderne blandt politikere at tale om sammenhængskraft. Men jeg synes, at det, som man kan kalde for sammenhængskraft, det er jo i virkeligheden i vid udstrækning et privat fænomen, fordi, eller i hvert fald ikke et statsligt skabt fænomen. Det er jo vores fælles historie, det er vores sprog, det er vores miljø, vores gamle bygninger. Det er alle de ting, der er omkring os, og som i virkeligheden ikke er skabt af staten. Hvor stor skal den danske stat være? Altså, jeg mener ikke, at den skal være der. Jeg synes, jeg kan bedre lide lokalsamfund, jeg kan bedst lide kommuner, eller måske endda sogne, hvor folk, der tænker ens, at de... eller bare godt kunne tænke sig at leve sammen, at de så finder sammen, og så lever de efter de samme regler. Hvad er gode borgerlige dyder efter din mening? Jamen det er først og fremmest, at man tager ansvar for sig selv. Og dernæst, at man tager ansvar for sin familie. Og dernæst, at man tager ansvar for sit lokalsamfund. Og dernæst, så kan man jo tage ansvar for alle mulige andre ting. Jeg tror, at det er det, som... Jeg tror, det er ekstremt vigtigt, at ens lokalsamfund, det fungerer godt. Og det er jo på mange måder ærgerligt, at staten har ødelagt vores lokalsamfund i Danmark. Først så blev sogne jo lagt sammen
sognene var jo i en eller anden forstand nogle religiøse fællesskaber med kirkerne, der var den administrative enhed. Og de blev lagt sammen til kommuner, som blev ret store. Og nu bliver de her kommuner oven i købet lagt sammen igen. Så man må sige, at de fællesskaber, som har defineret os som danskere, er blevet langt, langt større i dag, end de var for bare før 73 med den sidste kommunalreform. Og det synes jeg er ærgerligt, fordi jeg tror, at lokalsamfund kan gøre utrolig meget for at hjælpe de mennesker, som har hjælp behov. Men var det ikke også let i de gamle sogneråd, og ligesom, altså hvis du var fattig, du var udstødt, jamen altså, så var det lettere, og der kunne blive peget fingre af dig, og alle ville vide, hvem du var, og det kan godt være, at den sociale mobilitet havde vanskeligere vilkår. Men det tror jeg ikke, den havde. Jeg tror i virkeligheden, at den sociale mobilitet i dag i Danmark er værre, end den var for 40 år siden. Fordi vi har på mange arbejdspladser nok overakademiseret kravene. Altså, jeg synes, vi trænger lidt mere til nogle amerikanske tilstande, hvor man kan starte en virksomhed uden en uddannelse, uden at have papirer, måske ovenkøbet, hvis man har været kriminel. Altså, så kan man faktisk starte en virksomhed og arbejde sig opad, hvis man gør sit bedste, og hvis man er god nok. Og det er jo lidt et problem i Danmark i dag, at der bliver lagt så stor en vægt på papir. Der har jo også været en debat for nylig om, hvorvidt det kunne være rimeligt, at virksomhederne de kunne forlange ens straffeattest og så videre, fordi det rent faktisk kunne være hæmmende for den sociale mobilitet. Og det kan der være noget rigtigt i, men omvendt så kan man også sige, at det er en afskrækkende effekt, at man rent faktisk kan blive stillet til regnskab senere hen i livet med en straffeattest. Men jeg tror bare, at hvis det her med sognene, altså hvordan fungerede tingene dengang? Nu levede jeg jo ikke dengang. Jeg siger bare, at der er gode grunde til at antage, at nu siger du også udstødt, at folk var udstødt. Det tror jeg heller ikke, man kan sige, at de rigtig var på det tidspunkt. Jeg tror også, man kom videre end den der paria med landsbytossen, der altid blev peget fingre af og den slags. Jeg tror, at specielt i dag, hvis vi har bevaret sognestørrelserne som administrative enheder, jamen, så var vi da kommet videre i vores tankegang ind at rende rundt og pege fingre af folk, der havde det lidt svært. Måske ville vi endda bare hjælpe dem i stedet for. Men du vil godt have et mere moralsk samfund, eller at vi udviser større moral i de ting, som vi gør. Hvordan er det sådan et kollektivt genopdragelsesprojekt, som du godt kunne tænke dig, eller hvordan skal man kunne føre det ud i livet? Ja, kollektivt genopdragelsesprojekt lyder jo ikke umiddelbart positivt i mine ører, men det er da vi trænger til en debat om de værdier, som vi har i Danmark i dag. Fordi der er mange af de, hvad kan man sige, værdier, som af venstrefløjen nok, og sikkert også mange andre, vil blive karakteriseret som ærkekonservative, eller vulgærkonservative, eller hvad man nu ellers skal finde på at hæfte på dem. Nogle af de værdier, som vores forfædre bare i 1 eller 2 generationer væk, de har holdt i hævd, og deres forfædre med i mange 100 år. Det er jo nogle værdier, som vi har smidt ud nu. Og det er noget, som vi trænger til en diskussion af. Hvor går det her samfund hen, hvis ikke vi holder de her værdier, som vores forfædre de nu engang havde, hvis vi holder dem i hævd? Hvad er det for vigtigste værdier? Jamen det er, at du skal være selvforsørgende. Du skal have en stolthed. Du skal ikke klynke. Du skal ikke rende rundt og leve af andre menneskers indkomst. Det er uværdigt. Det er specielt uværdigt, hvis du godt kan selv. Det er jo forfærdeligt. Altså, det er jo den største skændsel overhovedet, at der er nogle mennesker, som godt kan, som bare render rundt og venter på, at de får et drømmejob, og synes, det er helt acceptabelt, at de lever på andre menneskers indkomst. Det skal de sgu ikke gøre. De skal tage sig sammen og se at komme ud af røret, og så finde et arbejde. Og så må de arbejde sig op igennem systemerne, ligesom alle mulige andre mennesker. Når du taler om moral og de her ting, som du gerne vil have en større forståelse for, eller en større bevidsthed om i samfundet, hvorfor er du så ikke medlem af et politisk parti? Jeg er ikke medlem af et politisk parti af flere årsager. For det første, så synes jeg, at det vil jeg ikke personligt kunne stå inden for, fordi jeg mener, at partier er, hvad kan man sige, det er en uheldig dynamik. Altså, jeg synes simpelthen, at man kan ikke stemme om hvad andre mennesker de skal rende rundt og bruge deres liv og indkomst på. Det mener jeg er umoralsk.
For det andet så kan man sige, at selv hvis jeg accepterede, at det kunne man godt, og at der rent faktisk var en gruppe af mennesker, der sad inde på Christiansborg, som havde ret til at sidde og bestemme, hvordan andre mennesker skulle leve deres liv, så synes jeg, at det er en dødsensfarlig dynamik, der er i det der system. Jeg tror, at man nemt bliver fordærvet af at rende rundt inde på Christiansborg og hele tiden skulle indgå studehandler og gå på kompromis med sine egne idealer. Og jeg ville have den dag, at jeg pludselig vågnede op om morgenen og skulle se mig selv i spejlet og tænke, hvad i alverden er der blevet af mig i det her system? Hvad er det, jeg sidder og gør mig til herre over inde på Christiansborg? Det har jeg da ingen ret til overhovedet. Så det vil jeg gerne forsøge at holde mig ud af fuldstændig. Hvad skal man så stille op med folkestyret? Altså et af det, du gerne vil have staten afskaffet. Hvad er det for en styreform, som du gerne vil have i Danmark? Jamen, det er selvstyre. Det er måske i virkeligheden en anden form for demokrati. Det er folket styrer, og det ikke er mennesker inde på Christiansborg, der sidder og styrer. At det er lokalsamfund, der styrer. Det er familier, der styrer. Det er individer, der styrer. Så må man finde ud af det i de organisationer, man nu slutter sig sammen til. Og så må det selvfølgelig være under respekten for den private ejendomsret. Fordi ellers så kan det ikke gå. Det bliver man nødt til at have i et samfund, hvor man har stridende interesser. Og det har man jo trods alt. Der har man ejendomsretten til at regulere. Man kan ikke rende rundt og stjæle fra hinanden. Og man kan ikke bruge hinandens ejendom. Fordi den kan kun blive brugt én gang. Men hvis man afskaffer velfærdssamfundet og overlader alt til de fri markedskræfter, hvad sker der så med os? Hvem skal så beskytte os mod lurende sociale farer? Hvor skal vi krybe i læ og hente støtte og hjælp, hvis verden går os imod? Ifølge David Karlsbøl er der et naturligt sted, hvor vi bør søge hen og søge støtte, men den institution er desværre, efter David Karlsbøls mening, blevet undergravet af velfærdsstaten. Altså, jeg synes, at det er jo forfærdeligt at se, hvordan familien er blevet eroderet af velfærdsstatens institutioner. Vi har jo ikke nogen folkepension mere. I gamle dage, der sparede man op selv, og hvis ikke man havde den helt store indkomst og opsparing, så måtte ens børn tage sig af det. Omvendt kan man sige, at i gamle dage, der betalte man forældrene også for de unges uddannelse, og derfor så var der en langt større samhørighed i familierne, og langt større respekt for traditionerne og for de ældre i familien, end vi har i dag. Så jeg synes, at staten har undergravet familierne. Det tror jeg godt, man kan sige på en hver meningsfuld måde. Det er jo også det, vi kan se i skilsmissestatistikkerne og antallet af enlige forsørgere. Men sidder du og gør dig selv til talsmand for sådan et mafioso-lignende system, hvor det er familien, der ligesom kontrollerer alt, styrer alt, bestemmer alt? Nej, det synes jeg heller ikke, at jeg gør. Jeg synes, jeg lægger op til, at familien bør have et ansvar, og der skal være en prestige forbundet med at tage vare om sin egen familie i første omgang, og selvfølgelig andre mennesker, som har brug for hjælp i anden omgang. Hvordan kan man så have sin individuelle frihed, når man samtidig skal vise respekt ud for sin familie og være en del af en familie? Du kan jo ikke gøre, som du har lyst til i velfærdsstaten i Danmark i dag. Hvis du forlader din familie, så må du, hvis ikke du vælger at tage et job, så må du leve på bureaukraternes nåde. Så du kan jo ikke gøre helt, hvad du vil. Og omvendt kan man sige, at hvis ikke vi havde de her statslige systemer til at tage sig af mennesker, som af den ene eller anden grund ikke arbejdede, jamen så må de forlade sig på deres familier. Det er jo rigtigt nok, men man har jo altid friheden til at forlade sin familie. Det er der jo ikke nogen, det kan man jo ikke tale imod. Det er jo bare det, at familierne, hvad kan man sige, på grund af en genetisk naturlighed eller lovmæssighed, har en langt større interesse i at hjælpe deres egne medlemmer godt på vej, end en bureaukrat, der sidder på et eller andet kontor, og som bare poster penge ud af vinduet til enhver, der kommer forbi. Og det sagde David Karlsbøl, som er økonom, kommentator